Står en af de karakteristiske hjorte, der findes her i dyrehaven. Og de fleste, der tager herud for at kigge efter dyr, de tager nok ud for at kigge efter sådan nogen. Men der findes altså også et helt andet og meget varieret dyreliv herude. Hej Lars. Hej Line. Så det her, det er et af Danmarks allerældste træer. Det er det. Det er en i Ulvedalen. Mm. Hvor gammel er det her træ? Et sted mellem 700 og 800 år gammel. Hvad kan det være for nogle... Altså, hvor mange arter vil du tro, der kan være i sådan et træ her? Jamen, der er et liv af forskellige insekter og sjældne svampe, og jeg vil tro, måske omkring 1000 arter vil man kunne finde i den her. Omkring 1000 arter i sådan et træ her? Ja. De lever over det hele, og de er specialiseret til hver eneste lille punkt i den her gamle eg. Er det helt overordnet sådan, at jo ældre et træ er, jo flere arter flytter der ind? Det er sådan, når træer når en vis alder, så begynder de stille og roligt at dø. Der er trænedbrydende svampe, der begynder at vandre ind. Så kommer der en masse insekter, og de to ting sammen gør, at træerne delvis begynder at dø. Og derved bliver der skabt en lang, lang række af forskellige mikrohabitater, så der huser en masse forskellige arter. Men hvad så, når et træ er helt dødt? For eksempel som det her, eller når det er væltet om kul, er det så bare slut? Men rent faktisk så fortsætter de her træer med at være levesteder for insekter og andre dyr i mange år frem. Og der vil også hele tiden udvikle sig nye levesteder her og komme nye arter ind. Hvad er det for en, den her, Lars? Det er en bøgehjort. Og det er også det er en helt karakteristisk bille for de her døde, væltede stammer. Hvad lever den af? Ja, men den voksne lever ikke noget, men larverne lever af det her gamle, døde, tryskede træ. Mm-hmm. Hvad så den her røde, der kravler rundt her? Jamen, det er en sorthovedet kardinalbille, og det er også en af de arter, der er helt specielt ved at kun at findes på de her store stammer. Og det er simpelthen det er billerne, som der laver de her gange, og den lever simpelthen inde mellem barken og selve vedet. Lars, jeg har hørt, der er et eller andet med skorpioner herude i dyrehaven. Ej, det må være muskorpioner, du har hørt om, Line. Som ikke er rigtige skorpioner, eller hvad? De er beslægtet med skorpioner, og de ligner skorpioner, men det er ikke rigtige skorpioner. Jeg har taget en bog med nogle billeder med, som jeg kan vise dig. Mm. Se, om vi kan finde den. Der var den. Det, man kan tydeligt se, det ligner en skorpion. Hvor store er de? 2-3 mm, så okay. Det er virkelig et lille dyr. En lille bitte dyr. Og hvor finder man dem henne? Jamen, det gør man blandt andet op i hulhederne i træerne. De døde træer også? Ja. Her har vi så et af de levende, men rigtig gamle egetræer. Hvor gammelt tror du, det her det er? Cirka 500 år. Og du kan se, hvordan der begynder at være døde grene heroppe. Der begynder at være sådan starten på en hulhed i selve stammen. Så der begynder at være den her interaktion mellem det levende træ og det døde træ. Og så er det, der flytter en masse nye arter ind. Så rykker alle insekterne ind, og så rykker alle svampearterne ind. Ja. Og så får vi den her høje biodiversitet. Ja. Hvor gamle skal træer være, før de bliver veterantræer? Altså, vi plejer at sige cirka 200 år. Lige når de er nået over deres hugstalder. Og dyrehaven, det er altså et af de steder, hvor det er rigtig godt at se på veterantræer. Ja, det er nok et af de steder i Europa, hvor vi har den største koncentration af egetræer, der er ældre end 300 år.